vi starter lige med at køre tilbage igen, fordi jeg skulle glemme noget. Hold kæft, det er flot, Kasper. Jeg var lige 300 meter væk hjemmefra, så finder man lige ud af, at jeg har glemt noget. Det er en god start på turen. Hold da op. Jamen, så holder vi lige turens første pause. Så skal der strækkes ben, og der skal pisses. Sådan. Så fik vi tanket Skoda-misen for første gang. Og hvis den ikke lyver, så har den faktisk kørt 18 km på literen. Var det ikke det, igen? 18 km for sådan en gammel flot Skoda her. Det er imponerende. Det kan også være, den har vist forkert. Jeg ved det ikke. Det er Polen. Ja. Det ser da ikke helt godt ud, det der. Det var slet ikke så godt. Det kunne have været værre, det kunne have været vores bil. Så holder vi lige inde på første resteplads i Polen. Michael skal på toilettet. Jeg ved ikke, om jeg har lyst til at gå på toilettet der. Det er dørmanden derovre, der står og kræver penge. Der skulle betale. Så har vi ellers en fin traktor. Hvis man lige har lidt problemer med Skodaen, så kan man lige køre derop. Mondog. Det kunne jeg da ikke forestille mig, sådan en fin gammel Skoda. Ja, det er da, at min bil snart begynder at koge. Okay, for det er kedeligt, mand. Om 600 meter, drej til højre. Så er vi landet på det første overnatningssted i byen Martin. Hold kæft, et smukt navn til en by i Slovakiet. Martin. Vi har booket værelse på Hotel Maja. Det er byens flotte hotel. Og nu kan I følge med, og så kan I se, hvad man får for pengene i Maja. Hos Maja i Martin. Det er nok lige lidt for romantisk til mig. Fint lille spejl. Endnu et fint lille spejl. Det her, det er min hovedhøjde. Det kan I se her. Her er spejlet. Man skal gå ned i knæ, mand. Og så prøv at se her. Wow. Østeuropæisk håndværk. Ja, ellers er det sgu meget fint. Sort hår. Jeg ved ikke lige, hvor det kommer fra. Here we come. Det var fandme godt med at tage sådan en registreringstest med, så vi skulle ikke komme ud af Ungarn. Eller ind i Rumænien. Og vi er kommet til Rumænien. Vi skal lige have noget at spise. Det er første gang, jeg sætter fod på rumænsk jord.
Er du i byen Klud og bruger 237 kroner, så får du det her flotte hotelværelse. Ej, det er flot. Og der er faktisk næsten ikke nogen fejl på det. Det er faktisk udmærket. Det må jeg give dem. Flotte gardiner og lampe og lige lavet en napning. Men ellers er det faktisk rigtig flot. Jamen, så fik man da lige noget at spise. Og nu skal vi på bar The Soviet. Så det kan være, vi er heldige nu, når Michael han er 3F-tillidsmand, at vi kan få 50%. Det her er nok den fedeste bar, der er i Rumænien. Så er du i Rumænien, så kom og besøg denne bar. De har John Rainbow, der servicerer, og så spiller de Rammstein hver tredje gang. Hold kæft! Der holder hun jo. Skodagen. Den holder der. På trods af, at vi ikke kan låse bilen, så er den her. Der står sådan her hele natten ulåst. Og ved hvorfor den kan det? Det er simpelthen fordi vi er syd for Køge. Så er der ikke nogen, der stjæler. Og slet ikke hernede i Rumænien. Det er ærlige mennesker. Så fik man lige tanket Skodamisen endnu en gang. Og endnu en gang så overrasker den. 24 år gammel bil. Kører alligevel 17,9 på literen i bjergkørsel og motorvej. Hvem kan? Skoda. Jamen så skal man lige have en tidspause. Det er åbenbart toilettet her. Så kan man gå derind, hvis man har lyst. Men jeg tror heller, jeg står ude for at tisse, hvor alle kan se det. Ja, så bliver den tosporet lige pludselig til et. Og ja, min kobling. Så bliver den tosporet lige pludselig til en etsporet, fordi at vi skal jo parkere her. Der er jo marked. Kæft, mand. Der skal være vågen hernede. Og en, der var galt her. Nå, så er der frit lejde igen. Til Næstved. Det er egentlig vildt nok, at det får lov til at stå i Rumænien, når man tænker på, at det stort set er lavet af aluminium. Spændende. Hvad fanden? En silo? Interessant. Og så lige ved siden af det lokale fodboldstadion. Georgien. Hvor kæft, det hoppede også bare så ud med den hoppe i en traktor. Vi har første nedbrud på bilen. Det sidste stykke motorvej, vi har kørt på, det er simpelthen været så hullet, så hvis du kører 200 km i timen, så er du simpelthen fløjet. Ja, så der er sket noget med bilen. Min Skoda-nøglering er gået fra hinanden på grund af vibrationer og rystelser. Satans, men det er også noget, der er lavet i Kina. Det her, det er lavet i Tjekkiet, Østeuropa. Yes. Så mine damer og herrer, så er det snart slut med rumænsk vej.
Vi kan håbe på, at det bliver bedre i Bulgarien, men jeg tvivler. Vi er 4 kilometer fra Bulgariens grænse. Så holder vi her ved grænseovergangen og venter. Michael har ikke noget signal, jeg har signal. Og så har vi kørt over broen. Det kostede 3 euro. Det er det til at betale i forhold til priserne på Storstrømsbroen. Storebæltsbroen, selvfølgelig. Ja. Jeg tror, folk er trætte af at vente. Men de er da mistet klimaanlæg i deres bil. Kun 35 grader. Så kom vi endelig igennem. Det tog også bare lige 25 minutter. Og endnu en gang. Det er vigtigt, man har den her med. Ja, første måltid i Bulgarien. En bulgarsk hotdog. Resten af pølsen, det må man forestille. Nå, vi har fundet et hotel i Varna til 203 kroner og 57 øre med havudsigt. Kan I se havet? Ellers er der vandudsigt. Så har vi altan. Og så har vi king size bed til mig. Og Michael er med nøjes. Og vi har et stort fladskab-tv. Vi har klædeskab. Kæmpe køleskab. Amerikaner. Så har vi 3 dyner og 3 hovedpuder med kun 1 håndklæde. Kun 1 håndklæde. Så har vi toilettet. Og heller ikke noget håndklæde til at tage hænder i. Så det er fint nok. Det er det billigste indtil videre, og der er faktisk ikke noget byggesjusk. Og han går ind i receptionen. Sådan. Ikke engang 24 kroner i Bulgarien. Ikke engang 24 danske kroner i Bulgarien. Er vi glade? Stop dog. Det er nok fordi, jeg tjener flere penge, end hun gør. Michael er sulten, han skal noget spise. Vi har fundet en restaurant, som også er et hotel. Og nu er det violinmusik. Og nu er det jo så der, hvor det begynder at blive for fint. Så vi ved faktisk ikke, hvor retningslinjerne er. Der kommer nogen, Michael. Der kommer nogen. Hallo? Ja, vi er så kommet ind på den fine restaurant, og jeg har taget kasketten af i dagens anledning. Men jeg føler mig lidt malplaceret med den musik her, og jeg så sidder over for Michael i det her pornorøde. Det er lige voldsomt nok. Hold kæft, hvor er det stort, mand. Og de lokale, de bruger det bare som motionscenter. Og som folk kan høre, så er udstødningen ved at gå fra hinanden nu. Den holder sgu ikke til de bulgarske landeveje. Efter det er sødt.
blot lige for at demonstrere, så er det sådan nogle huller her. Kan I se det? Så høje her. Og det er jo... Og så har vi Skoda Mist, så det er helt nede at holde stille og trille over hullerne. Det er jo sygt. Så tredje autoværksted nu, der ikke er tid. Ellers så skal man spørge deres chef. De kan ikke tænke selv hernede åbenbart. Det er måske også meget godt. Racister. Så det kan være, det er enden på turen nu. Vi bliver her. Kommer aldrig hjem igen. Nå. Vi ses først i morgen, Skoda. Så tabte vi lige en dag der. Nå, men så har vi fået en ferielejlighed her i Vargas til 247 kroner. Og vi blev simpelthen nødt til at vælge den, fordi jeg skal vaske tøj. Jeg har ikke pakket til 14 dage, ligesom Michael har. Men det er udmærket. Altså, man kan også selv gå rent efter sig. Der er håndklæder, det var der jo ikke i går. Der er sæbe, shampoo. Der er vaskemaskine. Det var så vigtigt. Og ellers er der ikke noget. Så nu skal vi bare finde ud af, hvordan den fungerer. Og så skal den jo bare have en kogevask på 30 grader. Godmorgen. Vi har stadig små 3,5 timer her i byen, før vores bil eftersigende skulle være færdig. Så vi krydser fingre for, at mekanikerne holder op til, hvad han lover. Og i det mindste i hvert fald bare min bil er der, den ikke er solgt. Så vi skal bare tiden til at gå i det her smukke, solrige by. Lad os gå den vej, Michael. Vi skal derude. Oj, hvor sådan der pis. Det er ligesom at være på hestehovedet i Nakskov, bare lidt bredere. Men ellers er det samme princip. Samme udsigt derovre, der har vi Langeland. Så har vi Vejlø. Og så kan jeg ikke huske de andre øer. Det må være Ydø derovre. Så I kan se, så er der ikke særlig meget tank på stranden, fordi det bliver simpelthen samlet sammen. Og som sagt, så er hestehovedet. Der er jo heller ikke noget tank. Så ja, det er det samme. Fuldstændig det samme. Så ankommer vi til værkstedet, hvor Skoda-misen holder og er klar til at rulle endnu en gang. Så skal vi bare lige ind og betale, og så går det turen mod Tyrkiet. Yes. Vi er nu 3 km fra den tyrkiske grænse, så hvis Skoda-misen skal gå i stykker, så er det nu. Fordi jeg har kun Europavejhjælp på. Så
hjælper sgu ikke noget, når vi har ramt Tyrkiet. Jamen, vi er lige ved at have klaret de bulgarske landeveje og politikontroller. Så lige om lidt, så står den på Tyrkiet. Spændende. Velkommen til Tyrkiet, og de mener det helt seriøst. De står med maskingevær. Hold kæft noget. Der blev vi sgu lige gennemtjekket af bulgarerne. De skulle lige tjekke bagagerum og det hele. Så der er sgu ikke noget, der skal forlade Bulgarien ind til Tyrkiet. Okay. Det er lidt en krigszone det her, hva'? Nu vil jeg ikke filme ham. Spændende. Ja, så kom vi igennem den tyrkiske grænse. Og hold nu kæft, mand. Det tog en time, og det var ikke fordi, der var mange mennesker eller noget. Det første så holder jeg i kø. Pas. Ja. Næste. Registrering af bil. Ja. Har du betalt forsikring? Vi har forsikring. Jamen det er tyrkisk forsikring. Tyrkisk forsikring? Nej, det har jeg da ikke. Jamen så kom med, så kan du komme herover, så over på den anden side af grænseovergangen. Der er sådan en lille kiosk, hvor de sælger forsikringer. Men han er gået til frokost. Så værsgo og vent. Så kommer han så efter noget tid. Ja, det bliver så lige 115 euro. Tror jeg faktisk det var. Det var over mange penge i hvert fald. Så det skulle jeg lige betale for en måned. Det er kraftigt dyrt end Danmark. Det er super, jeg får betalt videre. Så skal vi tjekkes. Tasker ud. Tjekkes, løftes om bagagerummet. Se ned under det. Det er fint. Super, vi smider taskerne igen. Så går der, hvad? Et minut? Ingen gang et minut. Tjekkes igen. Tasker ud. Whoopty, Kasper, du følger med mig. Om at scannes. Scanner de Skoda-misen. Super, alt er klaret. Tilbage igen. Tingene ind i bilen. Og så kan jeg så betale for at køre på deres veje også. Så nu håber jeg, de er bedre end de bulgarske landeveje. Simpelthen. Hold kæft, det var da godt nok grænseoverskridende det der. Det var sådan lige... Det er man ikke vant til. regler i Tyrkiet for, hvor mange mennesker der må sidde i bilen. Så tyskere og svenskere har vi set i Tyrkiet, og det var etniske tyskere og etniske svenskere, vi så. Men danskere, der har vi ikke set den sidste danske bil siden, da vi kørte ind i Polen. Alone in the Dark. Vi kan godt huske alle sammen for Grease, ham der med de der fælge der borer sig ind i siden på en anden bil. Det er de meget glade for her i Tyrkiet på lastbilerne. Det er så sødt. Så fandt vi hotellet. Så er det jo bare med at finde en parkeringsplads. Det gider jeg ikke, det her. Det er en dårlig oplevelse, det her. For satan. Jamen, så er vi landet i Tyrkiet. Bursa, eller som på dansk, Bursø. 200, hvad sagde jeg, 57? En halv. For noget lejlighed. Det er udmærket. Rigtig sød udleje. Dobbeltseng til mig. Og enkeltseng til Michael. Og så er der ellers Jalla-gardiner for fuld skrue. Og det er sgu fint. Hold kæft, det er en lortedag, mand. Var det noget med et glas vand? Ja. Så er man kraftedeme kommet til Tyrkiet, hva'? Der er spules. Det bruger vi ikke noget af. Drej til højre og følg
går lige væk, tyrkerduer. Om 400 meter, drej til højre og følg Namaska Kandisi. Der er ikke noget med at kigge sig for der. Biler må køre 82 km/t. Det ser vildt død ud. Hvad kan man få på en tankstation i Tyrkiet for en 50'er? Ikke engang 50 kroner. Pakke cigaretter, en vand, en stor Red Bull, den helt store, og en stor kop kaffe. 49 danske kroner i Tyrkiet. Det er sådan tingene, de skal være. Om 3 kilometer, tag frakørslen og Sandikling Vennesla. Så er det kommet til Alenia. Mit soveværelse. Wow. Det er fedt. Mit badeværelse. Det er fedt. Der har vi Michael Trædalens soveværelse. Det er ikke særlig fedt. Nej, der er ikke noget badeværelse. 51 euro for 2 dage. Det er vildt. Det er okay. Det må den tyrkiske måde at klare sådan en seng op på. Jamen, så har man lige været hos frisøren og betalt penge for det. Og det er første gang siden 2005, jeg har gjort det. Ja, eller sidste gang. I 2005, der var det min mor, der betalte, men ja, det var man lige 15 euro fattigere. Kæft, man Kasper, han ser jo helt ung ud. Wow. Så
Vi skal lige ud og have en øl, eller 2, eller 3, eller 4, eller 5, 6, 7, 8 øl. 8 øl. Som Michael han siger, så når man vælger at ligge i en dansk by i Tyrkiet, så kunne man godt lige jævne det lidt ned. Altså, ja, det er svært at se på kamera. Men der er jo ikke nogen i Danmark, der går op ad Ravnsby Bakke, hver gang de skal på deres hotel, vel? Det er så udansk. Det er fandme godt, man ikke er skraldemand i Tyrkiet, hva'? Når man er så dum, at man glemmer solcreme på benene, når man er i Tyrkiet. Fuck. Mine ben er jo næsten lige så røde som mine sko. Fuck. Det bliver en sindssyg lang dag i morgen. Den tyrkiske trafik er så elendig at køre i. Så det er godt, der ikke er så mange af dem, der står op klokken 6 om morgenen. Så nu vil vi ramme de tyrkiske landveje. Og komme væk herfra i hvert fald, for de skide gadesælgere.
flot hat. Fortsæt lige ud af Conny. Nu skal du bare se, så venter han lige om lidt. Han vælter lige om lidt. Ej, det er så sindssygt det der. Fuck. Kontrol igen, kontrol igen, kontrol igen. Tyrkiets svar, Jylland. Det skal være i Lalandia, det her. Wow, hvor er det syret, mand. Hold kæft, man, hvor er den lang, den tunnel her. Jeg tror, vi har kørt 8 kilometer nu. Så er der disco daski party. Ja! Det er totalt syret, det her. Når man så har kørt hele vejen igennem Tyrkiet, fra Alanya og op til Sortehavet, Trabzon, og man lige skal have et hotelværelse, så har man det billigste. Det er klart. Det er det fedeste værelse ever. Vi har et rigtig fint badeværelse. Ja, sådan er det jo. Da-da. Ja, tænker jeg så. Det er jo et fint hotelværelse, det er det også. Vi har kraftet med bottler på. Han ville slæbe på vores bagage, jeg tænkte, hold da op. Kraftet med at selv slæbe på den, mand. Men han fik lov. Og jeg kunne også bare aflevere min bilnøgle, så ville han også parkere bilen. Og jeg tænkte, nej, skal fandme ikke have... Nej, jeg passer på mine ting, der er ikke Gud og hver mand får lov til at køre min sko der. Totalt instavenligt. Altså, hvis jeg havde haft mere tid, hvis jeg havde været forberedt, eller jeg skulle være her en dag mere eller noget, så har jeg sgu lige fået filmet det, så det er sådan rigtig insta-dejligt, ikke? Hold kæft, mand. Ja, skraldemand. Skraldemand, der er blevet fint på den. King of the castle. You do this, you do that. Hold nu kæft. Jeg hader det der fissefornemme noget. Jeg kan ikke være i det er ikke mig. Det skal være billigt. Og østeuropæisk. Nu ved jeg godt nok Tyrkiet, men jeg gider ikke det der. Stop det. Jeg kommer ikke fra Hillerød. Altså, jeg kommer fra Lolland, der klarer vi os selv. Forresten så glemte jeg at sige, at... What? Telefon på badeværelset? Ja, jeg glemte at sige, at hotelværelset det koster 50 €. Og så må man ryge herinde. Konudan uzaklaştık. O yüzden müsaade ederseniz ben bu noktada bugünkü TÜİK verilerine, Türker Bey, bu arada Murat Bey siz kısa... Jamen, godmorgen. Så er vi klar til at komme ud på de tyrkiske landveje igen, og så vi kan forlade det her land. Jeg glæder mig. Det har ikke lige været mig. Men Michael og jeg, vi står lige og snakker om, at vi skal slå sten, saks, papir, om hvem der går ned til butleren og lige... You take this, you go out with this in my car, and you bring my car here. Fordi det kan vi ikke selv finde ud af, jo. Ej, det er så klamt, jeg kan ikke have det. Jeg kan ikke være i det. Vi må bare skynde os at komme afsted, Michael.
Ej, altså, det kan bare ikke være rigtigt, at man selv skal gå og bære på sine ting her. Altså, jeg er skraldemand. Hallo? Prøv lige, jeg kan ikke gøre alting selv. Og vi skal også tage trapperne. Ej, bitch, please. Ja. Flot udsigt. Der holder Skoda-misen endnu en gang ulåst. Og der er ikke nogen, der har ret den. Og vi er her, fordi vi er syd for Køge. Ja, så kan vandet komme ned. Det er skidesmart. Det er simpelthen, fordi vi er syd for Køge. Så er der ikke nogen, der stjæler hernede. Fantastisk. Det her husholdningsaffald, det ryger i Tyrkiet. Er der så nogen, der kan fortælle mig, hvorfor fanden jeg ikke kan få plastiksugerør? Det ligger ude i naturen jo. Men det vidste, at der ikke brændt af endnu. Eller røget ud i havet. Vi har Sortehavet lige herovre. Vi nærmer os grænsen mellem Tyrkiet og Georgien. Og her kan vi da snakke om, at der heller ikke er nogen muligheder for lastbiler at parkere. Vi har ikke nogen rastepladser, så vi parkerer bare i nødsporet. Så danske chauffører i Danmark, I skal ikke brokke jer. Bum. Og så er der ikke noget nødspor, så fortsætter vi simpelthen ud på vejen. Og det gør vi også over i modsatte. Så er der kører hviletid. Hold kæft, hvor var det sindssygt det her. Det er ligesom at være i Polen. Og så fortsætter vi igen. Og det er vildt. Der er meget plads her. Det er sindssygt det her, mand. Jeg tror, man kan bruge mange timer ved at skal over med grænsen. Det må nok være en hel dag. Så er vi ved grænsen. Vi blev lige stoppet ved grænseovergangen ude af Tyrkiet, så vi skulle lige se, hvad vi havde i bagagerummet, og så skulle Michael følge med. Men jeg ved ikke, hvorfor. Så jeg sidder her og venter på Michael. Jeg håber ikke, de skal bruge registreringsattest eller noget, for den har jeg her jo. Det er min bil. Det er mig, der kører. Jeg ved ikke lige. Nu må jeg jo sidde her og vente. Det er forvirrende det her. Jeg har sådan lyst til at filme alt det her, men jeg må hellere lige beherske mig lidt. Godt nok lidt aggressiv hernede. Men fordi jeg ikke har kendingsbogstaver på min nummerplade, fordi den er gammel, original. Det var de ikke glade for. Jeg var helt oppe at ringe over det, men umiddelbart så er der for lov til at køre videre over for at vise pas nu. Der er fandme mange nummerplader her. Iranske nummerplader. Iranske biler. Det er vildt. Ja, det er en oplevelse. Godt man ikke har noget bagage, jeg ikke må have i hvert fald, fordi fuck man er brudt sammen. Og så efter at sidde og vente en halv time på Michael, der er så genial, at han ikke kan fucking finde ud af at tage sin telefon med her. Så må jeg over og spørge, hvad sker der? Den skal I til Georgien, ja. Men du kører bare, din ven han går rundt om. Okay, ja, jeg finder ham. Der er så en tredje kontrol i Tyrkiet. Nu er vi ved den georgiske grænse. Så er der betalt georgisk forsikring, så skal vi bare lige se, hvordan fanden vi kommer ud herfra. For helvede.
vi venter. Altså, jeg synes, det er meget upassende, at nogle fine gæster fra Danmark, de skal stå og vente så længe. Det er et sygt hotel. Det er sygt, det er så meget luksus lige her, og så lige ved siden af, så er det bare fattigdom. Altså... Altså... Ja. Dem er der mange af. Så er der alle de rige skraldemænd, der er her på hotellet, ikke? Altså lidt underligt. Vi skal forresten også lige finde fejl på hotelværelset. Det er jo det, som jeg plejer at gøre, når jeg er ude at rejse. Jeg har allerede den første fejl her. Når man har samlet det her for jysk, så skal man huske, at bunden den skal vende nedad. Det ser ikke så godt ud. Men ellers er det faktisk relativt pænt. Altså, vi er jo faktisk i Europa igen nu jo. Det europæiske kontinent. Så vi er i Østeuropa. Så det er sådan okay. Okay, så er der lige en, der mangler en låg. Køkkenlågen, den hænger. Det gør den også hjemme hos mig. Har vi badeværelset? Vaskemaskine. Toiletbrættet her, det sidder løst. Det gider jeg ikke røre ved. Og så er der nogen, der har tabt noget. Men ellers er det faktisk relativt fint. Altså, det synes jeg. Og vi har egen varmvandsbeholder. Hvad siger jeg så? Det ser man sgu ikke derhjemme. Eller gør man? Det ved jeg ikke. Jeg er aldrig på Hotel Danmark. Det har jeg sgu ikke råd til. Ja, fedt er det. Fedt. Første, ikke? Men så kører det lige fra 30 sal ned til første. Det giver propper i øret. Så er vi i stueetagen. Og jeg ser, hvor fancy det er. Og så ved jeg godt, folk de tænker, Kasper, hvorfor du køber altid det billige? Men nu skal jeg høre, hvorfor. Det er simpelthen, fordi jeg skulle have en vaskemaskine, så jeg kunne få vasket tøj. Og de er åbenbart i højkurs i et eller andet, så man skal købe, eller for at få en vaskemaskine, skal man igennem sådan flot noget her. Men ja, det er vildt at tænke på, at vores hotelværelse er lige der, ikke? Og så er det sådan her, folk de bor. Det er jo næsten uartigt faktisk, at folk skal bo tæt op og sådan noget. Og være luet fat i. Ja. Ikke? Så man kan se på min snap, så trafikken her, den er fuldstændig som i Pakistan. Der er ingen, der kan finde ud af at køre bil hernede. De kører bare. Det er helt vildt. Helt vildt. Det er en oplevelse at køre hernede. Jeg fatter ikke, at jeg gjorde det. Jeg fatter ikke, at jeg kom hernede, uden der skete noget. Altså. Okay, det er måske den sygeste McDonald's, jeg nogensinde har set. Det er fra den fed. Penge er helt åndssvagt her. Det er helt hjertet. Så skal der byttes. Det er der grønne her, Mikkel. Ej, det er så sindssygt, mand. Der er bare dybt horn hele tiden. Det her, det er sjældent syn mange steder. Jeg prøver lige at tjekke en gang. Sovjetisk mosaik. Kæft, hvor er den fed, mand. På et eller andet tidspunkt, så forsvinder det. Wow. Ja, det er dyrhorn. Det er alle steder. Jamen, der holder skolemissen ulåst igen. Men der også står sikkerhedsvagt, og så er der sgu ikke nogen, der tager fars bil. Så nu siger vi farvel til Batumi, og så skal vi ud og ramme de georgiske landeveje. Det bliver spændende. Åh, det er vildt, mand. Afko!
Velkommen til Georgien. Siger jeg bare. Knundenborg, det her jo. Der er psykopat, den der. Så, nu står der en bande der og venter. Nu bliver vi stoppet. Jeg skal bare bruge hurtigt. Gør man hernede. Vil de have klokker på, så kan vi jo høre dem. Folk er så sindssyge, mand. Ej, folk kører så sindssygt hernede, det er helt vildt. Det er verdens sygeste ko. Den ved, man skal bruge fodgængerfeltet. Og det gør de der sikkert også. Fuck. Ja, det er fedt, at det skilt det stadig står der med. Det er jo lige så legendarisk som Zone Nightclub. Man kunne få fat i det. Det er altså guld værd for nogen. Zone Nightclub, det var forresten Danmarks bedste diskotek i 2004. Dengang Nakskov faktisk var Danmarks mest kriminelle by. Det er pudsigt nok, det lige fuldt det sådan i hånd. Ej, var det godt, mand. Nå, vi skal op til den svalgang, Michael. Fanden, der er nogen, der har sat nye vinduer i. Begyndte at mure til. En hjemløs, der er flyttet ind. Ej, en udsigt, mand. Svalgangen. Det var et eller andet herovre, vi skulle se. Wow. Det er ikke engang graffiti. Øj. Er det en ko, der har været heroppe og skide, eller hvad? Det er lort. Øj. Det er en stor georgisk mand. Nej, hvor er det fedt. Det er bare fortid. Wow. Mosaiksten. Oj. Der er langt ned herfra. Jeg ved, min mor hun slår mig nok ihjel, når hun ser det på YouTube. Lad mig komme ind igen. Det var det første. Videre til næste. Kæft, hvor det varmt, mand. Øj, jeg vil dø i lange bukser.
Skodaen holder der stadig. Der er ikke nogen, der har stjålet den. Oj. Ja. Kæft, det er en arkitektur, mand. Ja, jeg er så vild med Georgien. Det er det fedeste sted på jorden. Springvand. Wow. Hold kæft, hvor er det fedt, mand. Ej, nej. Men det er alligevel sådan semi-dybt. Hold kæft, et håndværk, mand. Det er jo for sygt. Wow. Prøv at tænke på historien, den dør, den kunne fortælle om. Og hvor meget sladder og visken, der har været på det her hotel her. Om datidens store sovjetiske ledere. Og hvis den dør ikke kunne fortælle noget, så kunne den dør her fortælle noget. Okay, så begynder det at ligne noget. Men det er også altid første sal, der er mest smadret. Folk gider ikke gå længere op for at ødelægge noget. Hvor er det vildt, at dørene stadig sidder på. Hvor er det vildt, at dørene stadig sidder på alle steder. Hvor er det fedt. Så det vil sige, det var det. Det vil sige, der må være mange trapper op, fordi vi er kun kommet 3 rækker hen. Sindssygt mange rum. Så skal vi selvfølgelig prøve at springe. Men jeg tænker også, at vi skal se andre ting end en hospitalseng i Georgien, så jeg tænker bare, at vi går tilbage. Fedt, at sådan noget her det kan stå urørt, uden der er nogen, der ødelægger det. Altså, har det været andre steder i mere centrale Europa, vil jeg sige, end lige her, fra Østeuropa, Ungarn, Polen, you name it, så er det altid smadret. Men her er det der nogenlunde vel bevaret. Loftet hænger en lille smule. Man kan høre, der er nogen, der render nogen på, hva'? Ja, det har sgu nok set bedre det. Det er slet ikke ødelagt. Det er jo så sindssygt. Og det er nok fordi vi er på øverste etage. Så gider folk ikke gå op. Jeg tænker, det der må være Barbie. Barbie på georgisk. Okay, nu er det ikke så YouTube-venligt mere. Jeg ved ikke, om det er turister eller hvad fanden det er. Eller om det er andre Instagrammere, som lige skal have nogle gode billeder. Hold da op. De larmerne.
Folk larmer i det her land her. Og deres børn, de larmer sindssygt meget. De kan slå mine. Men altså, når man kigger på, hvordan de opfører sig i trafikken med det horn der, så kan de ikke lære det andre steder fra. Elevatorskagt. Der er langt ned. Langt op. Sådan blev Michael af. En hjemløs, der er flyttet ind. Det tror jeg. Det skal vi nok lade med at åbne døren til. Der var også en hjemløs i en af de lejligheder, der lige har været der. Han stod ude på balkonen, han har hængt vasketøj op, kunne jeg se. Så jeg tænker han bor der. Hvor er du henne, Michael? Øj, hvor stinker her. Puh, ja. Der lugter dødt. Fej. Som folk kan se, så er det jo også et skide godt sted at lave fotoshoot til. Ja, ikke? Der er nogen, der er fuld gang. Altid. Jeg kunne da godt tænke mig at fortælle det bryllupsbillede hernede. Vi kører på motorvej. Helt seriøst. Det er jo sygt. Det er jo fucking sygt. Ja, rest in peace, bro. Det er helt sikkert. Det overlever ikke det der. Man kan næsten fornemme, hvor oset der er herinde af bilås. Det er helt vildt. Der er heller ikke nogen ventilator eller noget som helst derinde. Det er svar nok til at ryge 30 cigaretter, det her. Jeg tror, at man skal vaske fødderne, inden man går ind. Det her det er simpelthen første Josef Stalin-statue, jeg kommer til at se i mit liv. Hvor er det vildt. Hvor er det vildt. En masse morder. Der står der og giver mig tommel op. Det er sygt. Jamen, vi er kommet til Georgiens svar på Døllefjælde i gamle dage. Der er ikke noget nyt her. Det er alt sammen brugt. Brugte potter og pander. Sindssygt, der er et marked for det, ikke? I Danmark der smider vi en pande ud, bare fordi ja, den er 2 år gammel. Det er vildt. Så er man på sådan en rigtig sovjetisk loppemarked, så Kasper har der købt sig helt fat i Lenin og Stalin og sovjetiske ting. Det er jo frygteligt. Turens 11. etape. 0 kilometer. Vi har simpelthen ikke været ude at køre. Vi har gået hele Georgien rundt, og den georgiske sol, den er lidt voldsom. Men jeg er klar til næste gang, vi har et fællesmøde i 3F. Wow, der bliver så mange misundelige blikke, du. Det er så sygt. Men det er sindssygt hernede af Stalin. Han er jo kraftet med... Stalin, han er en af de lokale drenge, du, så han er en af lokalheltene. Det er lidt ekstremt. Jeg kunne ikke lade være. Jeg kunne ikke lade være med at købe det. Altså, man prøver at forestille, hvis Østrig gjorde det samme med Hitler. Ballade. Første gang på turen har vi så mødt nogle danskere. Og nej, det er ikke Alenia, dem tæller vi ikke med. Og vi tæller heller ikke om tyrkeren med i Sivas. Tbilisi. 2 danske kvinder. Hvad siger du så, Michael? Stabilt. Efter 2 dage i Tbilisi, så Der skal være materialer. Michael er endelig stået op. Den der socialdemokratiske tilgang til tingene, ikke? Han har bare siddet og ventet på, at han kan komme op, så vi kan komme afsted og ramme de georgiske landeveje og komme til Armenien. Men simpelt.
Meget simpelt. Og der er ikke noget lys. Jeg se, det er mænd, der bor her. 327 for en nat. 9. etage. Lige ved siden af Nationalstadiet. Stadionet. Der. Centrum af byen. 327 kroner. Det er okay for en nat. Fandme fint hotel. Og der er faktisk næsten ikke noget byggesjusk, så jeg gider ikke engang gå det igennem. Det er som om, at jo længere østpå man kommer Østeuropa, jo pænere bliver det. Vildt nok, ikke? Men jeg skal bare lige have mine ting, og så tager vi mod Armenien. Der holder skolemissen og venter. Ulåst, som altid. Voilà. Jamen, vi fandt der lige en McDonald's på vejen. Vi skal have noget at spise, og det er sgu lidt svært at finde rundt i deres retter hernede. Og når de ikke kan engelsk, og så køber du et eller andet, der bliver skuffet. Og ved du hvad, det er sgu så simpelt. Simpelt og nemt. Skodamisen er tanket op. 8,5 kroner literen. Det er sgu billigere end Tyrkiet. Så afsted til Armenien med os. Det er godt. Skulle der sidde nogle eksperter derude? Er det så det samme, som jeg tænker, det er? Hvis det er det, så kan jeg bare sige, at det er fuldt ud lovligt i Georgien. Du kan ryge lige så tosset, du vil. Og det gør de også. Ja, og så skal man tro, at vi bare har taget en eller anden tilfældig vej, fordi vi synes, det er sjovt, men det her det er faktisk hovedvejen til grænsen til Armenien, fra hvor vi kommer fra. Så det er meget, meget spændende at se, hvordan det ender. Og umiddelbart Google Maps, så er der 14 km til grænsen. Nå, der kommer noget vej derop. Det var heldigt. Måske det var her, der havde været oversvømmet sidste uge. Derfor vejen er så dårlig. Ja, det må være her, der har været oversvømmet. Kom så, skolemis. Ja, mens vi nærmer os grænsen til Armenien, så sidder Kasper og jinxer den fuldstændig. Vi har ikke noget taletidskort, det har vi ikke fået købt endnu. Vi har intet signal til at købe det. Det kan være, vi er heldige nu, der kommer en forbindelse. Og jeg skal have noget importdokument på den her bil, fordi den skal blive her. Og ja, der er jo ikke nogen, der kan snakke engelsk, så det bliver sikkert sådan noget rigtig rodebutik. Det har jeg sgu fået nok af for den her tur her. Michael, han har det bare som blommen i det æg, han skal bare gå ud og så gå igennem paskontrol. Det er jo kraftedeme Kasper her, der laver alt på turen jo. Fuck. Ja. Det er simpelthen med le. Men vi skal også tænke på miljøet jo. Jeg ved ikke, når der rundt med benziner jo, vel? Så er vi ude af Georgien og på vej ind til Armenien. Spændende. Dem er der altså et par stykker af her i Armenien. Og der var en, der var repareret. De andre er ikke repareret. Spændende. Men flot er det. Så er der flere huller. Hvad gør han? Han kører simpelthen over i vores. Ind med dig. Jeg prøver lige at tjekke det bjerg, mand.
mærke det bjerg, mand. Det er da sindssygt flot. Fuld af truppen. Ja. This is how we do it. Bulgarien jo. Det er sjældent det her. Wow. Se. Sovjetunionen. Nå, vi skal finde vores hotel. Jamen, vi er lige ved at spise noget mad. Jeg har ikke fået filmet noget. Men den her by her, Armeniens anden største by, total spøgelsesby. Det er nok Armeniens svar på Randers. Det var han. Befolkningstallet er næsten halveret de sidste 30 år. Nu er der fodboldkamp, og prøv lige at tjekke vores udsigt for hotellet. Hvad siger I så? Det er altså en udmærket udsigt, må man sige. Det er fedt. Որոշակի կոմպրոմիսային քաղաքականության ջատագով լինելը։ Ներքին քաղաքականության մեջ տնտեսության հետ կապված որոշումները եւ ամենաառանցքայինը Jeg ved fandme ikke, hvad der er galt med mennesker herovre østpå. Men da vi tjekkede ind på vores værelse, spurgte om, hvad tid vi havde vores morgenmad. Jamen, hvad tid kan vi få det fra? Fra 9:30 til 12. Det er sgu da ikke morgenmad. Her er skraldemanden sgu da fri. Men der
Der er ingen mennesker oppe. Det kan jeg godt nok høre lidt biler, men folk sover. Folk sover hele morgenen væk. Det er totalt. Og det er nok noget arbejdsskade, skulle jeg til at kalde det, for dengang det var kommunistisk. Den der socialdemokratiske tilgang til tingene. Man skal fandme stå op om morgenen og komme i gang. Så nu vil Kasper gå en tur. Det er flotte land. Plastikpalmer. Nej, mand. Den Skoda Misia, den bliver testet nu. I de armenske bjerge. Ja, I troede sikkert bare, det var ganske almindelige motorvej, men det er det altså ikke. Det er altså bjergterræn. Vi nærmer os. Jeg ser nogle fucking veje, mand. Oj. Du er ankommet. En forladt sovjetisk sommerlejr. Skal vi bare se, om vi kan komme ind. Hold da op, en kulturskat. Det er kun fordi vi er så langt væk fra resten af civilisationen, at det her det ikke er gået i stykker og smadret. Oj. Ja. Wow. Flyvende tallerken. Det er stort. Men det er svært at finde ud af, fordi de har påbegyndt noget renovering. Jeg har fået nyt tag på alle husene, men som min gode ven Michael, han siger, der er ikke nogen byggematerialer, der er ikke nogen stiger, der er ikke nogen stillads, der er ikke noget. Så umiddelbart så er det stoppet igen. Men det er stadig på et område. Jeg gider ikke, at de pludselig er en kæmpe rottweiler eller noget, der kommer løbende. Og så Michael også siger, hvad har de egentlig af slanger? Det er sgu da egentlig et godt spørgsmål. Oj. Hvor er det godt. Den er her. Den er lige her, mine damer og herrer. Det sygeste, jeg nogensinde kommer til at se, tror jeg. Oj. Det her, det slår Tjernobyls svømmehal. Prøv lige at tjekke en gang, mand. Fuck, hvor er det vildt. Det er kraftedeme vildt. Nej. Så med 2 meter ribbe. Wow. Fedt. Svært at se størrelsen på vejen, eller hullerne, men de er altså, de er stabile. Det er sgu svært at filme og så køre samtidig, det er sgu ikke så nemt. Jeg kan slet ikke se på kameraet, hvor stort de huller i vejen er.
okay elmast, man lige får bikset sammen der. Men som Michael siger, det er jo ikke sikkert, at der er strøm i. Men jeg har heller ikke lyst til at finde ud af det. Fantastiske veje. Prøv lige at tjekke en udsigt, mand. Hvor er det vildt. Skal YouTuberen ud af billedet igen, eller hvad? Men vi er så ankommet til det sidste hotel på turen. 2 dage. Michael han har lagt ud 35.000 dram, tror jeg det er. Det er cirka 600 kroner. Lige midt i centrum af hovedstaden, i Revan. Og jeg har sagt til Michael på hele turen, at vi skal have enkeltmandsseng. Og så lidt rigtig traditionelt konservativt land. Skal to mænd sove sammen. Please do not throw anything into the toilet besides toilet paper. Nå. Okay. Ja, der er tjusk her. Det er tjusket. Men altså, 300 kroner cirka for en nat. 2 mennesker. Der er aircondition, det er det vigtigste. Og fjernsyn, så vi kan se armensk television. Og minibar. Stærkt. Jamen, vi skulle op og se et monument, men vi kan simpelthen ikke komme derop til fods. Ifølge Google Maps, så skulle vi bare gå den vej, men der er lige pludselig ikke mere fortov herude på hovedvejen, så vi må vende tomhændet hjem. Og nu er Michael sur. Jeg sagde til ham, slap dog af, men nu har vi da endelig fået varmen. Det er kun 30 grader i lange bukser, fordi man er i sådan et konservativt land. Står hun bare deroppe og kigger på os, man, og griner hånligt. Moder Armenien. Er det godt det her. Det er så godt. Prøv lige at se, hvor instavenligt det er. Prøv lige at se, hvor instavenligt det er.